Vi vil altså gerne, skal vi godt noget mere tysk end det, fordi vi er danskere og prøver at få den gode jodling tilbage til de danske alper. Og vi vil gerne i dag vise jer 3 discipliner i jodling til dem af jer, der synes, det kunne være fedt. Og de 3 discipliner er den gode gammeldags originale jodling, så har vi battle-jodling, og så sidste moderne jodling. Og du vil gerne starte med at lægge ud, Barney? Jeg synes gammeldags jodling. Jeg starter med original jodling. Det skal vi sige, inden vi starter. Man skal jo huske, at vi taler til hinanden. Jodling, det handler om, at man jodler til den ene til den anden, og på den måde, så kommenterer man. Værsgo. Han har haft en fed jodling. Det var så originalt. Så kommer battle-jodling. Og det er jo, man står 2 hissige tyrolerjodler på hver sin bakketop og skældesjodling, hvor det gælder om, og på den måde, ja, simpelthen at battle, og det er faktisk det, at hiphopperne har taget det fra i den løg. Det løg. Til sidst har vi moderne jodling, og der kan du gerne lægge ud. Yes. I'm a scat man,